Ja, til dig, Rasmus, så kan vi sige velkommen tilbage i dag til Middelfart. Men Middelfart, det var jo det sted, hvor du startede din fodboldkarriere i MGBK. Det er rigtigt, og jeg er glad for at være tilbage, og så kan jeg samtidig få lov at besøge min familie også. Ja, det er klart. For din far, han er jo noget af, han er sagt ikon i Middelfart. Det er et stort ord. Træner og alt muligt andet i Middelfart har været med til at skabe f.eks. ungdomsafdelingen, hvor der var. Du spillede også med på ynglingeholdet dengang, ikke? Jo, jeg tror ikke, jeg nåede ynglingeholdet. Jeg skiftede, da jeg var 13 år til Odense. Ja. Men jeg var med, jeg spillede i klubben i 8 år, tror jeg. Så en del har jeg da nået. Så har du fået nogle hug over nakken med din far. Han trænede dig også dengang, ikke? Jo, han trænede os en gang imellem. Det var faktisk mest Christian Erikens far, der trænede os, men min far var også med en gang imellem. Men han er ikke, han har aldrig været typen, der har kommet hjem og skældt ud over en dårlig præstation. Eller sådan. Så der har jeg haft god opbakning hjemmefra. Din første 10 i Odense, hvordan føles den? Den har været god. Altså, det startede stille og roligt med, at jeg flyttede derind. Jeg blev i Middelfart, og så spillede jeg derinde i Odense. Og det var godt. Jeg havde tre venner med mig, tre holdkammerater. Som først så gik vi i skole, og så trænede vi. Og det var fint, og mere og mere så blev jeg en del af det sociale liv også derude. Og så har det været en nem overgang at flytte derude, da jeg var 17-18 år. Og derfor så er det gået stærkt fodboldmæssigt, men samtidig så har jeg også fået det rigtig godt i byen, og det er også noget af det, der betyder noget fodboldmæssigt. Ja, men altså, det der beder for eksempel også din karriere, det er jo et godt venskab også mellem dine holdkammerater. Det er det, der er afgørende, ikke? Jo, bestemt. Og altså, da det gik dårligt for os, kan man sige, ude i Odense, var det også på grund af, at folk måske spillede lidt for sig selv og sådan, men nu synes jeg både, at vi har fået en masse gode folk omkring det og et meget bedre sammenhold i truppen, og det kan man også se på banen. Ja, det kan du se lige nu. Det er der rigtig, rigtig godt sammenhold på det hold, du spiller på nu. Ja, jeg er helt enig. Og nu fungerer det fantastisk, og vi har det godt socialt sammen, og derfor så nyder jeg også at være i klubben. Sådan med kammeratskab, der har man sådan, der bakker man hinanden også. Og på banen, sådan går det galt for den ene, så er der en ny, der træder til. Ja, der er ingen tvivl om, at der er stor forskel på, om man spiller ved siden af en, man ikke bryder sig om, eller om man spiller ved siden af en, som man ses med til hverdag, så er man alligevel klar til lige at give de ekstra procenter for ham. Det er rigtigt. Når man er kammerat, så hjælper man hinanden, ikke? Jo, sådan er det. Sådan skal det være. Men nu kunne jeg jo godt tænke mig at spørge, om du har de samme ambitioner som Christian havde, og så ende i Holland? Jeg ved ikke, om jeg ender i Holland. Jeg har da de samme ambitioner, tror jeg. Rent fodboldmæssigt. Han har nået ufattelig meget på kort tid, og jeg har nået meget på kort tid, kan man sige. Jeg vil gerne nå det samme som ham. Det skal bare være i mit tempo. Men om det bliver Holland, det ved jeg ikke. Jeg vil rigtig gerne til England og spille på et tidspunkt. Så ved jeg ikke, om jeg skal på en mellemstation først for at kunne nå det. Men jeg vil i hvert fald rigtig gerne prøve deri på et tidspunkt. Det kunne da godt tænkes, at du kunne blive holdkammerat med Christian Eriksen i Holland først, inden du tog til England. Jo, nu må vi se, hvor lang tid han også er i Holland. Der går også mange rygter om hvor han skal hen. Det kunne da godt være, men det kunne være noget andet. Og ellers så kan det være, at vi bliver holdkammerater på landsholdet den dag. Men der er ingen tvivl om, at jeg vil nyde at spille sammen med ham. Det var jo måske det første mål, det at blive holdkammerat med ham på landsholdet. Ja, ingen tvivl om det. Og det kan være, at det kommer inden for kort tid. Det kan være, at det går lidt længere tid. Det kan være, at det slet ikke kommer. Man ved det aldrig. Men det er en af de målsætninger, jeg har. At komme på landsholdet inden for en kort periode.
Jamen, det tror jeg sgu, at du ender med. Men det nyder da også spændende, at du har ambitioner om at komme til England. Det er jo et hårdt sted, man lærer at spille, man spiller fodbold i det hele taget. Ja, det er for mig det sjoveste sted. Der bliver gået til den, og der bliver spillet god fodbold samtidig. Så det er for mig det mest interessante sted. Og der bliver spillet i et hårdere og højere tempo, end alle andre steder. Så det er der, jeg helst vil spille fodbold, hvis jeg kunne blive god nok til det. Og så inden Manchester United måske? Ja, selvfølgelig vil det være fedt at ende i de store klubber. Men det er selvfølgelig også sjældent, at de største klubber køber en spiller fra den danske liga. Men ellers så bare at spille Premier League, det ville være stort for mig. Du kan måske overkomme på deres, han har sagt, anden hold til at starte med i Manchester. Så skulle de jo nok selv rette dig an, ikke? Jo, altså det, lige meget hvad, så ville det være sådan, hvis jeg skiftede til udlandet, så ville det ikke være for at spille på anden hold. Så ville det være for at spille i den bedste mulige liga, og det går jeg efter 100%. Så vil jeg skifte til en lidt mindre klub i stedet, og så spille der. Fordi der er ingen der skifter til udlandet for at sidde på bænken. I hvert fald, der er ambitioner om noget fodboldmæssigt. Så går man efter noget andet, men jeg går efter det fodboldmæssige. Jamen, det kan jeg sådan set rigtig godt følge dig i. Men det kunne jo godt tænkes mere, hvis du fik en kontrakt i Manchester. De sagde, du skal lige tage med, at de første 3 måneder, der spillede du altså på vores anden hold. Jo, hvis det var sådan, at det blev sat op sådan der, så kunne man selvfølgelig godt leve med at spille nogle kampe på et andet hold, hvis det kunne give mulighed for at spille på første hold. Men ja, altså det... Jeg tror, det er sådan i fodbold i dag, at der tager man det... Der tager man de små stationer ad gangen, og lige nu spiller jeg OB, så kan det være, at jeg på et tidspunkt ryger til en lidt større klub. Og derfra kan det være, at man ryger videre til en større klub, eller det kan være, at man bliver tilfreds der. Og man ved det aldrig, det er uforudsigeligt. Men du har det rigtig rart lige i øjeblikket, når du spiller på OB. Det kan man næsten også se på dit spil. Ja, jeg er blevet en spiller, der spiller 90 minutter hver gang. Og får meget tillid af holdkammerater og træner, og jeg bliver brugt rigtig meget og føler mig vigtig derude, og det er også noget af det, der gør, at jeg lige har forlænget aftalen med dem. Hvor længe har du lavet en aftale med dem nu? Til 2016. Ja, men når du skal flytte, så er de jo nødt til at betale dig nogle penge, når du har den så lang aftale med dem. Ja, det er klart, at det har ikke sat min markedsværdi ned, at jeg har skrevet en kontrakt til 2016, men hvis der er en klub, der tror nok på mig, så er de også villige til at give de penge, jeg koster, og samtidig så betaler jeg OB lidt igen for det, de har gjort for mig. Så må vi jo følge dig, om du kan nå, han har sagt, måske ned til Christian Eriksen, men et eller andet sted skal du jo nok komme. Ja, det håber jeg bestemt på. Men om det bliver ned til Christian, det kan jeg ikke svare på. Men det vigtigste er, at jeg kommer et sted hen, hvor de er glade for mig, og hvor jeg er glad for at være. Så fungerer det bedst. Og de kan se, at du er en god fodboldspiller, for det er du jo. Det håber jeg. Det kan den klub, jeg er i lige nu i hvert fald, se. Og derfor så er jeg glad for at være der. Ja, jamen, tak fordi du vil være med her og præsentere dig lidt i lokal TV Middelfart. Ja, selv tak. Selvfølgelig vil jeg repræsentere Middelfart.